Men så er jeg kommet ind i soveværelset. Jeg står ved den første samling i loftet. Herhenne bag mig, Lars, der er der revner i samlingen, og den er ikke særlig pæn. Det er heller ikke særlig pænt i kanten af loftet ind mod væggen. Det er ligesom, der sådan er sorte streger, eller hvad det er. Ja, der er nogle sprækker. Ja. Yes. Så går vi videre til den næste fuge, sådan cirka i midten af loftet. Og den er sgu ikke særlig pæn, når man ser den herfra. Det er ligesom, der er revner i den, og klatter af, jeg ved ikke hvad, fuglemasse. Ja. Så bestemt ikke pænt ud. Og der er faktisk også ligesom en revne i loftet der. Ja. Det er nok svært at få med. Og så kommer herhen og ser det fra min vinkel. Det tror jeg, det er bedst. Så er der en eller lang stribe eller ridse eller revner oppe i loftet. Ja. Der lige over lampen der. Og så ser det bestemt ikke særlig kønt ud på, hvordan det er lavet. Også hvis du går bag mig og ser hen af det her. Ja. Der er også en kæmpe plet i loftet. Den glemte jeg faktisk at få med. Den har jeg set. Den har du taget med. Ja. Der er malet med en anden farve maling. Ja. Ja, ligesom der også er fuldt ud der. Godt. Noget. Ja. Og det samme, der er også nogle sprækker. Ja, nogle sprækker. Og så er der også en stor plet oppe i loftet her. Ja. Der ligesom ikke er sparklet ordentligt ud. Ja, der er flere og også er malet med en anden farve. Ja. Ja, og der er flere pletter herovre i loftet. Ja, nu vil vi prøve at tage det fra den anden side af. Ja, jeg har det. Du har det hele. Bare ved. Det er godt. Så går vi herover til, hvis du stiller om bag mig, Lars. Ud af terrassedøren. Det ser farligt ud. Der er en kant der. Der er ikke sådan en helt kant, det ser ud som om. Den er ikke slibet. Det er revnet, og når man går langs væg og loft, så er det begyndt at slippe det også. Deroppe og lidt længere henne også. Ja. Det er måske svært at få med, men jeg kan se det med mit blå. Jeg kan godt se det. Ja, det ser i hvert fald ikke pænt ud. Ja. Og så er der selve fugen her, hvis du tager det. Den er close-up. Du kan godt se. Ja, det ser mærkeligt ud. Det er ligesom, der er kommet glimmer i den, eller et eller andet. Den fremstår som fuldstændig... det ligner sådan en lipgloss. Ser vi, ligner faktisk, der er sådan lidt eld ovenpå. Ja, det ser faktisk farligt ud. Kan du få det med? Ja. Den langs her, der er også ligesom malet noget andet ud på loftet, kan jeg se her med mit blotte øje. Og der ser det faktisk mørkt ud, så man godt kan blive lidt bekymret over, om der er et eller andet vand, der trænger ned, eller gør et eller andet. Ja. Det ser i hvert fald, om det er sådan begyndende skimmel, eller hvad det er, der er der. Ja. Så har vi kanten i hjørnet her. Og så er der det sådan et stort indhak herovre på bagvæggen. Ja, den har lige hjørnet der. Har jeg glemt noget? Nå ja. Der er også. Der er hjørnet derovre. Det er heller ikke lige. Nej, det ser ufærdigt ud. Det er ufærdigt. Ja. Så det skal jeg i hvert fald lave. Ja. Godt. Ja. Så går vi herovre i hjørnet. Ja, og du har fået det andet. Ja. Så går vi herovre i hjørnet. Så går vi over i hjørnet, som jeg også ved, Ariella havde bemærket op til flere gange. Den tidligere beboer fortalte mig, for det så jeg med det samme, da jeg kom ind i værelset, og var lidt bekymret over, det lige sådan noget skimmelsvamp oppe i hjørnet der. Ja. Og der er så det, der er gjort ved det, kan vi se, der er klasket et eller andet alt for gammelt. Ligesom de andre revner. Fugemasse ind i. Og når jeg står her foran, der holder lampen op, så over mod højre, over mod den kontakt, der er mest
den der bude, der er der faktisk sådan helt mørkt og misfarvet deroppe, og så er ligesom, der er en revne også, og der er klasket noget blank fugemasse sådan, eller nærmest ligesom det fra det store indhak der, det blev trukket ud mod højre. Og loftet er bestemt ikke blevet glattet ud, så det fremstår pænt. Der er stadig et dybt indhak deroppe. Har du fået det? Jeg prøver lige at tage lampen lidt ned. Ja. Så kan vi se kanterne af døren, og så er det lige et lille smule op der. Ja. Ja. Det kan vi godt se det. Ja. Der er kanten der. Ja, der er sådan en misfarvning.